Og det skal det er vi gerne. Hvad fuck er der sket? Ej, prøv. Jorden har væltet noget på jorden. Og På jorden? Jeg ved det ikke. Mandelfjols. Han har væltet et glas øl ned på sig selv. Hvorfor tager du ikke op lige nu? Hvorfor sidder du ikke tør op? Hvorfor sidder du ikke? Jeg er så lidelig. Ja, Christian har kraftet med Fjols. Ham der, Christian Juhl, han har ødelagt hele festen. Jeg er såret, og jeg er ked af det, jeg græder nærmest. Og jeg har lyst til at gå nu. Prøv dig. Jeg kommer aldrig mere igen. Aldrig her. Aldrig mere, hvor du er i nærmest overhovedet. Det er væk fra det værste, der nogensinde har oplevet. Christian, jeg kan ikke mere. Tør op! Jeg ved ikke. Tør op! Jeg kan ikke Du mere. græmmer en fugle. Jeg kan ikke mere. Grimme Christian. Grimme Christian. Grimme Christian. Grimme Christian. De er så onde, jeg kan ikke. Tør op! Jeg kan ikke mere. Askebold! Jeg kan ikke mere. Kom nu, Grimme Christian. Lov mig, du aldrig kommer igen. Så kan det være, at måske en dag vil drikke øl igen. Kom nu, Grimme Christian, tag det op. Prøv at se. Vi har Mr. 80'er, der faktisk kalder andre mennesker grimme. Grimme Christian. Ja. Jeg kan ikke mere. Jeg prøver at